Så blev klokken 17, og velkommen til Dansk NLP Institut. Det her det er Institut for Psykoterapi, Coaching, Ledelse, Personlig Udvikling. Vi kommer til at være sammen en lille times tid, og det her webinar det kommer til at omhandle vores NLP-coach og psykoterapeutuddannelse. Jeg hedder Anne-Grethe Williams, og jeg er leder af Dansk NLP Institut i København, og så har vi Bente Skov, som er leder af vores uddannelse i Aarhus. Så i løbet af den her lille time, der kommer jeg til at formidle til jer, hvad det er, Dansk NLP Institut står for, hvad det er, der er vigtigt for os, hvad vores studerende værdsætter, hvor vi er henne i forhold til Dansk Psykoterapeutforening og International Coach Federation. Og til slut bliver det sådan meget lavpraktisk. Hvordan tilmelder man, hvornår starter man, og er der flere pladser, og alt sådan noget der. Så den her præsentation er egentlig skabt på baggrund af alle de informationsmøder, vi har holdt gennem lang tid, og de spørgsmål, som typisk er det, der bliver stillet. Men I må gerne love mig, at I får noteret ned undervejs, fordi til allersidst, så tager vi alle de spørgsmål, der ikke er blevet besvaret i løbet af præsentationen, netop for at sikre dig, at du har alle de svar på de spørgsmål, du har taget med her til infomødet. Det håber jeg er okay for dig. På billedet her, der er man sådan set gået ind på instituttet i København, i en af vores undervisningslokaler her. Og på billedet, der er det min kollega, Pia Dun Olsen, som underviser. Vi er sådan en flok undervisere i København og en flok undervisere i Aarhus, og nogle af underviserne går på tværs af de to afdelinger. Pia Dun, hun arbejder som misbrugsbehandler og leder på sådan et dagbehandlingssted, og så kommer hun indimellem på Dansk NLP Institut, hvor selvfølgelig det er en af hendes hovedemner, det hun er specialist i, og det er jo så det, hun underviser i, noget omkring misbrug og afhængighed, men også nogle af de andre emner, der er på uddannelsen. Inden vi kommer for godt i gang, så har jeg et spørgsmål til dig. Hvad er vigtigt for dig, når du skal vælge uddannelse? Så brug sådan 1 til 2 minutter til lige at summe lidt over, hvad er egentlig vigtigt for dig, når du skal vælge uddannelse. Du kan eventuelt skrive det ned. Måske ved du det, måske ved du det ikke. Når vi giver sådan nogle spørgsmål på instituttet her, så er det altid svært lige at ramme det tidspunkt, hvor alle har fået lov til at tænke, og alle er færdige med at tænke. Så det her var blot et lille eksempel på, hvad vi som ofte gør. Lige giver plads til, at man selv kan reflektere. På billedet her, der ser I en af mine kollegaer, det er Liselotte, som står der bag ved sofaen. Og foran der er der nogle studerende, som er med til noget undervisning og gruppearbejde på det her sted her. Og den form for undervisning, der er her, det er, at nogle gange så er det sådan undervisning, hvor der står en underviser forrest, og en hel masse, der sidder og kigger på og stiller spørgsmål i en interaktion mellem underviseren. Og andre gange så er det mere sådan elevstyret undervisning. Og igen, de metoder, vi bruger til undervisning, det er for at understøtte de læringsmål, som vi har. At vælge uddannelse og vælge rigtig første gang. Ja, hvordan ved man, om man vælger den rigtige uddannelse? Ja, nogle gange finder man først ud af det, når det er, man er startet. Det, der har været vigtigt for vores studerende her, når vi sådan har spurgt dem, det er, at det, der er vigtigt for os, det er at være velkvalificeret og føle, at man er okay. Det handler om at være i et trygt og godt læringsmiljø. Det handler om at have overblik og have ro og tid til fordybelse. Det er at kunne mestre håndværket og forstå og anvende teorien. Ja, det vi ofte hører, det er at gøre en forskel for sig selv og andre.
Du skal vide, at du er altid velkommen til at besøge os, enten i København eller i Aarhus, og den måde du gør det på, det er helt lavpraktisk. Skriv til os på nlp@dansklp.dk. Og så skriver du til os, at du gerne vil besøge os enten i Aarhus eller i København, og skriv eventuelt, hvornår det kunne passe bedst. Og så skriver vi retur til dig, og så får vi aftalt et tidspunkt. Billedet her, det er på daværende tidspunkt flot førsteårsstuderende. Som I kan se, så er der typisk en god blanding af mænd og kvinder på vores hold, og også i forskellige aldre. Det er noget af det, der kendetegner. Sidst vi lavede en undersøgelse med alderen, der var gennemsnittet 44. Så det er voksne modne mennesker, der går på vores uddannelse. Og det her med at komme og besøge os, stikke næsen indenfor, mød nogle af de studerende, der går her. Det er nogle af jer, som synes, det har været rart lige at mærke stemningen og møde dem, der går her. Og de studerende, der er her, de vil typisk også sige, hey, er der noget, du vil spørge om? Og så der er også en mulighed for lige at tappe ind på det, hvis det er, man tænker, at det er den måde, at jeg vælger bedst på. Det er lige at mærke, hvordan det er. Dansk NLP Institut har eksisteret siden 1989. Det vil sige, at vi er velsolideret. Vi har været her i mange år. Vi har rigtig mange års erfaring, og vi var en af de første institutter, som udbyder NLP i Danmark. Og det, at vi har en psykoterapeutuddannelse, en coachuddannelse, det gør også, at vi udvikler os løbende. Vi er landsdækkende, det vil sige, at vi har en afdeling i Aarhus og i København, og det giver en god fleksibilitet i forhold til at gennemføre uddannelsen. Det, at vi er mange år på banen, det er noget, som man kan sige kan være vigtigt i forhold til at tale med en så sent som i dag, som sagde, at hun ville være sikker på, at det var et institut, som ikke bare lukkede lige for næsen. Det havde hun prøvet nogle gange, sagde hun til mig. Så det her med, at når man starter her, så kan man også være sikker på at kunne gennemføre sin uddannelse. Vi udvikler os løbende, og det vi er godt i gang med i øjeblikket, det er at få niveauplaceret vores psykoterapeutuddannelse, sådan så den kommer på masterniveau. Det er en proces, vi har fået lov til at deltage i, som nogle af de første, som går foran som pilotinstitutter, til trods for, at der var mange, som også kunne gøre det, men fordi vi er velsoliderede har været her i mange år, jamen så har vi fået lov til at gå forrest i den proces. Kvalitet, det er noget, der er vigtigt for os. Det her med, at der er andre end os selv, der synes, det er godt, det vi laver. Så vi er evalueret og anbefalet af Dansk Psykoterapeutforening, DPFO, og International Coach Federation i forhold til vores coachuddannelse. Så kvalitet, det er noget, som er vigtigt for os her på Dansk NLP Institut. Vi har samlet nogle udtalelser fra nogle af vores studerende. Man får læring for livet. Det man lærer, kan man bruge både personligt og professionelt. Man møder nye mennesker, og nogen bliver venner for livet. Man udvikler sig i et trygt læringsmiljø. Hvert år slutter med evaluering, så man ved, hvor man står. Man bliver endnu bedre til at kommunikere og navigere i livet. Man bliver mødt og anerkendt, der er plads til den, man er. Her er det mennesker, der møder og udvikler mennesker. Altså det er sætninger, som studerende har helt spontant nærmest udtrykt. På billedet her kan I se nogle af de studerende, der har gået på instituttet, og op til højre kan I også se det her med, at det er både mænd og kvinder, og der er stor spredning i alderen. Og de der certifikater, I står med heroppe til venstre, det er at færdiguddannet psykoterapeut. Det samme gør sig gældende over til den anden side, der står Maiken faktisk, og er også blevet færdig som NLP-psykoterapeut. Og til nederst i venstre hjørne her, der ser vi et hold færdiguddannede psykoterapeuter, og nogen har været færdige i over 10 år, som er færdiguddannede psykoterapeuter, der stiller sig til rådighed for vores studerende, og netop tilbyder en del af den selverfaring, som er et krav på uddannelsen, men gør det til reduceret pris, fordi de også selv havde glæde af den ordning. Vi mødes på instituttet 2 gange om året til supervision for at sikre os, at kvaliteten stadigvæk er i orden, og vi ser hinanden i øjnene,
at vi stadigvæk overholder de aftaler, vi har. Og det stadigvæk er NLP-psykoterapi, som man leverer til vores studerende. Op i midten af billedet her, der ser I et lille klip ind i en undervisningssituation, hvor det er konflikt-mailing, der bliver trænet, kan jeg se. Og det her med, at stolene er placeret på den her måde, det fortæller også, at vi laver mange forskellige øvelser, så man ikke kun rationelt forstår, hvad det er, men også mærker, hvordan det er at være i de her forskellige positioner som mailer og som den ene part og den anden part. Så det her, det er også en øvelse i at tune ind, hvordan er det, den anden føler i den her situation. Det afstemmer vi selvfølgelig, så en ting er, at man tror et eller andet, men det bliver også afstemt med, hvordan virkeligheden i virkeligheden er. Så vi øver os meget herinde, fordi vi er faktisk mere interesserede i, at man kan gøre det, end fortælle, hvor mange bøger man kan læse om det. Når det er sagt, så er vi meget tilhængere af bøger, men i hvert fald også det her med at opleve det på egen krop. Billedet nedenunder, jamen der ser vi et kram, og det var faktisk efter corona det her, fordi det der typisk sker, når folk har været på undervisningsmodul, og der går de her par måneder, indtil man mødes igen, jamen det er som ofte gensynsglæde, som vi oplever her på instituttet. Og så har vi selvfølgelig også aftalt, hvordan er det, vi siger goddag og farvel til hinanden. For det er jo ikke alle, der efter corona ønsker at kramme osv., men det er der en stor åbenhed for og forståelse for den forskellighed. Det er jo det, vi faktisk arbejder med konstant herinde. Lidt flere udtalelser. Underviserne er fagligt dygtige, altid engageret, har hyggeligt og rart at bære. Det er et godt værested, et godt lærested. Måden vi lærer på accelererer indlæringen. NLP er gaven, der bliver ved med at give. Det er en game changer. Det er den bedste gave, man kan give sig selv, og en ny måde at være i verden. Igen, udtalelser fra vores studerende. NLP-psykoterapi, hvad er det? Jamen det er en terapiform, hvor psykoterapeuten benytter NLP som metode og hviler på NLP's teoretiske grundlag. Det teoretiske grundlag, det er grundlæggende gestaltpsykologi, eksistentialisme, strukturalisme, konstruktivisme, kybernetik og fænomenologi. I bund og grund så er det videnskabsteoretiske piller, kan man sige, men vi står på, når det er, vi er i praktikken. Og det er også det, der gør det til psykoterapi, netop at man kan redegøre for det teoretiske grundlag, man er på. NLP-coaching, hvad er det så? Jamen det er coaching-formen, hvor coachen benytter metoden NLP og kender til NLP's teoretiske grundlag. Her der er et hold fra coach-modulerne, som vi har. Og igen, der kan I se en god blanding af mænd og kvinder i alle aldre. Og det, der kendetegner vores coach, det er, at vi som ofte også har udenlandske eller udenlandstalende gæster på holdene, sådan så der også er plads til det, fordi det er en international underviser, der underviser på vores ICF-godkendte coachprogram. Hvad er NLP så? Jamen det er et studie i excellence, eller man kan også omvendt sige, at det er psykologi anvendt i praksis. Det er nyttige kommunikations- og forandringsværktøjer, der hjælper mennesker med at fremhæve deres ressourcer, frem for fejl og mangler, og opnå det, man ønsker på en etisk og balanceret måde. Det er i hvert fald den måde, som vi bedriver NLP her på Dansk NLP Institut. NLP stammer fra modelindlæring af succesfuld psykoterapi, og når det er sagt, så er det også nyttigt i mange andre sammenhænge. Inden for coaching, ledelse, HR, undervisning, projektledelse, kunde, borgerservice med mere. I bund og grund alle de steder, hvor mennesker er sammen og kommunikerer og skaber resultater sammen. Hvad betyder NLP så? Det er også en af de spørgsmål, vi ofte får. Neurolinguistisk programming, det er neuro. Hvad er det, vi sanser gennem vores nervesystem, vores hjerne? Hvad fortæller vi os om det, vi sanser? Altså sproget i ord, tone og krop. Programmering. Hvad får det, vi fortæller os selv, os til at tænke, føle og gøre? Det er adfærd og mønstre, som vi kan ændre på, hvis vi vil og ved, hvordan vi gør.
Så det er altså os selv, vi kan vælge at ændre på, og ikke andre, som der er nogen, der kan misforstå. Det er os selv, der vælger en forandring, og så går vi med det. Det her, det er sådan nogle ord, som ligesom kredser omkring NLP. Så det er sådan noget som selvværd og selvtillid, det er læring, kommunikation, kreativitet, metaforer, relationer, struktur, sundhed, lederskab, formidling, motivation, frihed, undervisning, forandring, samhørighed. Det er alt sammen nogle ord, som kredser rundt om NLP. Igen, når man skal vælge uddannelse, så er der nogen, som tænker, det kunne jeg godt tænke mig at prøve. Jeg kunne godt tænke mig at prøve den her terapiform eller coachingform. Igen, helt lavpraktisk, skriv til os på nlp@dansknlp.dk. Så vil vi sætte dig i kontakt med nogle af dem, som er på vores overbygningsuddannelse. Og igen, skriv, hvor du holder til, om det er Aarhus, København, tættest på, så finder vi nogen, der matcher op i det område der. Hvad mangler du privat eller på jobbet? Det er også nogle af de spørgsmål, man kan stille sig, når man skal vælge uddannelse. Eller hvad har du brug for eller lyst til? Hvad kunne du tænke dig at lære mere om? Hvad kunne du tænke dig at fordybe dig i? Eller blive endnu bedre til? Fordi det vi så ofte hører blandt vores studerende herinde, det er jo netop, det kan være, at jeg har en uddannelse, mange års erfaring, men jeg kommer til kort derude, hvor jeg er. Jeg mangler nogle værktøjer. Jeg mangler simpelthen nogle værktøjer til, hvordan får jeg sagt det her? Hvordan kommunikerer jeg det her? Hvordan kan folk forstå det, jeg siger? Og jeg bliver misforstået. Hvordan kan jeg sige det på en anden måde? Og alt sådan noget. Så det er i hvert fald noget af det, vi ofte hører. Jeg mangler værktøjer. Og det er noget, som NLP i den grad har masser af. En meget udførlig værktøjskasse, som man kan benytte sig af i mange sammenhænge. Fordi det handler om selvindsigt, selverkendelse og rummelighed. Det er at være sig selv bekendt, gøre en forskel, og så handler det om at lære at håndtere tanker, følelser, adfærd og krop. Og det er altså egne tanker, følelser, adfærd og krop. Måden at kommunikere, at håndtere forandringer og nye tider, at håndtere drømme og mål, håndtere konflikter og kriser, håndtere tab og traumer. Ja, og så handler det også om at håndtere andre mennesker. Og den gode nyhed, det er, at det starter med dig. Den måde, uddannelsen er bygget op på, det er, at vi tager et skridt ad gangen, et modul ad gangen, et år ad gangen. Så man tilmelder sig et undervisningsår, kan man sige, som består af 5 moduler. Og det, I kan se på billedet her over til venstre, det er, hver gang der er nogen, der står med de her certifikater, så får man faktisk et certifikat, hver gang man har afsluttet et undervisningsår. Og på holdet ved siden af, der er et flok studerende fra coach, og det samme gælder der. Når man har deltaget i undervisning, så får man faktisk et bevis for, at man har deltaget i det, og så gennemfører man træningen og får et afsluttende bevis. Det første år, man kan tilmelde sig på vores uddannelse her, det er det, der hedder NLP Practitioner. Der får du viden og færdigheder i, kompetence til at anvende NLP-strukturerede kommunikations- og forandringsværktøjer, som du kan benytte til personlig udvikling og lederskab. Kompetencerne her danner grundlag for den professionelle relation og proces, og det er nyttigt, hvor mennesker kommunikerer og skaber resultater sammen. Så helt grundlæggende kan man sige, at alle kunne have glæde af en NLP practitioner, både privat, men også professionelt i den sammenhæng, man er. Det er alle de værktøjer, som man møder på første året, er også det, man kan kalde grundstenene, hele fundamentet i hele uddannelsen faktisk. Men de elementer kan også bruges til personlig lederskab og personlig udvikling. Andet år NLP Master Practitioner, jamen så har du viden og færdighed og kompetencer til at anvende NLP kommunikations- og forandringsværktøjer i den professionelle relation og proces. Færdigheder understøttes af psykologiske teorier, kombineret med personlig bearbejdning og udvikling. Så du kan gøre en forskel for dig selv og andre på jobbet og privat.
og du har grundlag til at arbejde med eksterne klienter i rollen som professionel psykoterapeut, coach med mere. Fordi her der arbejder vi med nogle af de der ting, som gør, at man selv også er i en personlig udvikling. Og på første og andet år træner vi internt på uddannelsen med hinanden under supervision, for netop at gøre os klar til, at man på tredje året kan begynde at tage imod eksterne klienter. Tredje året, det kalder vi NLP Counselor. Og det er, at man kan anvende NLP i praksis på en fleksibel måde, som matcher kompleksiteten hos den enkelte klient. Og klienten, det kan være et individ, det kan være et par, en familie, en gruppe eller noget på organisationsniveau. Fordi NLP-værktøjskassen spænder så bredt, at du kan bruge det netop i mange sammenhænge. Der er nogen, der sådan lidt fejlagtigt siger, at NLP er noget med erhvervslivet. Men den måde, vi tænker det, det er, uanset om man arbejder som coach eller psykoterapeut eller har en anden funktion, jamen så dem, der benytter sig af det, de kommer jo fra erhvervslivet, som ofte. De kan også komme privat, men her der tænker vi, at det er mennesker, det er hele mennesker, der går på arbejde, og det er hele mennesker, der er derhjemme. Så de to ting går hånd i hånd. Her på tredje året, der går vi sådan lidt mere teoretisk til værks. Men det er også her på tredje år, vi stadigvæk arbejder med metoderne, som ligger på første og andet år. Men som sagt i en lidt mere kompleks udgave, især hvis man arbejder med par eller familier. Fjerdeårets psykoterapeut, jamen det er, at du på etisk vis har dygtiggjort dig i rollen som psykoterapeut med en bred vifte af klienttyper og temaer. Du har kendskab til andre terapeutiske retninger og NLP's placering der. Du har kendskab til psykiatrien og diagnosesystemer, og du ved, hvordan du arbejder med fænomener som liv og død, tilgivelse, ensomhed, angst, depression, sorg, kriser, traumer og livsstilssygdomme, som for eksempel stress. Det er ikke sagt, at det først er her, vi begynder at arbejde med det, fordi allerede på første året er nogle af de her ting i spil. Fordi når det er, vi arbejder med NLP-metoderne, så er det også der, hvor vi faktisk tager nogle rigtige oplevede problematikker og sætter i spil, mens vi lærer værktøjerne. Så på den måde får man bearbejdet rigtig, rigtig meget, når man træner værktøjerne, men stadigvæk på en tryg måde, sådan så man er støttet i den proces, der er. Det er også her på fjerde året, man har udviklet sin egen psykoterapeutiske stil, og du ved, hvordan du starter selvstændig praksis. Vi bruger også metoden NLP i undervisningen, fordi vi ved, at når vi er forskellige, så har vi selvfølgelig også forskellige læringsstile. Derfor er det vigtigt for os, at det er både muligt at se, høre, mærke, bruge vores sanser, når vi lærer, og vi samtidig får skabt mening i det, der sker. Og så er det også vigtigt, at vi hygger os og har det sjovt, mens vi lærer. Her på billedet til venstre, der er det faktisk en studerende, der er i gang med at fremlægge en synopsis faktisk. Og kan man sige, det er lige så tit den måde, det foregår på, at når man skal fremlægge for andre, jamen så bliver man også endnu mere klogere på, hvad det egentlig er, man er i gang med at lære. Og det der er med det, det er, at når vi skiftes til at have den lærerstyrede og elevstyret undervisning, så tilpasser vi også undervisningsformerne netop sådan, så vi kan opfylde de læringsmål, vi har. På billedet ved siden af, der er det et gruppearbejde, og ja, man kan sige, det var omkring corona, det her billede er taget, hvor man kan sige, der begyndte vi også at eksperimentere med online muligheder. Når det er sagt, så foretrækker vi det fysiske fremmøde, og i nødstilfælde, så kan vi også trække på den anden løsning, så frem det skulle være muligt. Men vi foretrækker det fysiske fremmøde. Det handler om, det er at være rollemodel. Det handler om at være bæredygtig og have livskompetence, og det du lærer, det du som coach, psykoterapeut og medmenneske videreformidle til andre. Vi plejer at sige, at du kan ikke lære nogen noget, hvis du ikke selv kan det. Så derfor går det hånd i hånd, når man selv lærer noget, samtidig med at man opbygger kompetencer
modul for modul og år for år, simpelthen. Strukturen i uddannelsen, vi har været lidt inde på det. Ønsker du at anvende psykologi i praksis, eller ønsker du at være psykoterapeut? Første året, det er det, der hedder NLP Practitioner. Andet året NLP Master Practitioner, tredje året Counselor, fjerde året Psykoterapeut. Og ønsker du at være coach, jamen så tilegn dig den faglighed, som er på vores coachmoduler. Coachuddannelsen på Dansk NLP Institut, den bliver varetaget af Veselka, det er hende med den brune overall, eller hvad man kalder sådan noget her. Og Jan Elflein ved siden af, hun har været tilknyttet Dansk NLP Institut siden 1998. Så igen, de produkter, vi har på hylden her i huset, det er rent faktisk noget, som har været der i mange, mange år, men er løbende blevet udviklet. Undervisning i coaching på nuværende tidspunkt, det er 2 weekender i København, og så 8 moduler online, fordi coachundervisning fungerer rigtig godt med online undervisning. Og det er fra kl. 16 til 21, sådan så alle kan være med, også efter arbejdstid, hvis man har et 8-4 job. På de her coachmoduler, der er det professionel coaching, der er fokus på, coachrollen, kernekompetencer, etik, avancerede coachingteknikker, coaching med NLP, det coachende rundt, individuel stil og egen praksis. Igen er det noget af det, der svarer til det, der foregår på 4. året på psykoterapeutuddannelsen. Det er bare over i coachingafdelingen. Helt lavpraktisk spørgsmål, vi som ofte får, det hvad koster psykoterapeutuddannelsen? Jamen man tilmelder sig et år ad gangen, og undervisningsprisen det er per år 25,9, 27,4, 32,7 og så 32,7. Så man kan sige, at de her priser, det er nogen, som man tilmelder for undervisningen. Ønsker man at blive certificeret, så indgår man også i en certificering, og det svarer til 15.000 på 3. år og 15.000 på 4. år, hvad coachen angår, hvad psykoterapeuten angår. Og man kan sige, at den her certificeringsstil handler om, at sideløbende med, at man har klienter, så får man også individuel supervision og går til eksamen, og det er det, certificeringen går ud på. Prisen på coachuddannelsen, det er 22,5, og certificeringsdelen, det er 13.000. Det her med at blive professionel, det er, at når man har eksterne klienter på psykoterapeutuddannelsen, så begynder du også at tage imod betaling for dine samtaler. Det er i hvert fald noget, vi opfordrer kraftigt vores studerende til at gøre, for det er også det her med at opbygge kompetencer til at være professionel. Vi lavede en undersøgelse på instituttet for et stykke tid siden, og spurgte dem, der er i huset, hvordan man får tid, økonomi og energi til sådan en uddannelse her. Og det, der blev sagt, det er, at det er et deltidsstudie med plads til familie, fritidsarbejde, venner og fritidsinteresser. Man får noget værdifuldt for hvert modul, man kan bruge med det samme. Undervisning er planlagt i god tid i forvejen. Der er høj grad af fleksibilitet i uddannelsen, i og med at vi arbejder med gæstepladser. Så hvis man bliver forhindret i et undervisningsmodul eller nogle undervisningsdage, så kan man tage det næste gang den undervisning bliver tilbudt, enten i København eller Aarhus. Man tilmelder sig for et år ad gangen, og der er mulighed for afdragsordning, og der er mulighed for bruttolønsordning igennem arbejdsplads. Det er der nogle arbejdspladser, der tilbyder. Helt overordnet så er det her viden, stof til eftertanke og nye muligheder på jobbet og privat. Det handler om at blive sig selv endnu mere bekendt. Det handler om at få frigivet nogle bundne ressourcer, man har. Forstå sig selv og andre på et dybere psykologisk plan. Få nye handlemuligheder. Træffe nye beslutninger. Realisere drømme og mål. Få nye resultater. Være rollemodel. Gør en forskel for dig selv og andre. Med mere. Nu kommer vi til det helt lavpraktiske. Det er, at hvornår kan jeg starte på uddannelsen? Første året NLP Practitioner, det starter i København næste gang den 6. marts. Lige nu er der få pladser tilbage, og så er der en mulighed 1. maj og den 18. september. I Aarhus er det den 22. maj og den 25. september.
I København har vi et mentorkursus den 15. april, og coachen starter den 18. maj. Supervisor det er den 2. september 2024. Nu er det helt lavpraktisk. Hvordan tilmelder man sig? Man går ind på vores hjemmeside dansknlp.dk, så finder man det hold, du ønsker at tilmelde dig, og tilmelder dig elektronisk. Så modtager du en mail. Tak for din tilmelding. Glæder os til at møde dig og dine medstuderende på holdet. Er du i tvivl eller har brug for hjælp, så kontakt os på nlp@dansknlp.dk. Nu er vi nået dertil, hvor det er tid til spørgsmål. Som sagt har den her præsentation båret præg af, at det er det, vi sådan plejer at få af spørgsmål, som sådan er komprimeret ned til den her præsentation. Men jeg håber også, når vi kommer hertil, at der er nogle spørgsmål, der mangler at blive besvaret. Så derfor gør jeg det, at jeg slukker ned for den her præsentation her, og giver plads til at stille spørgsmål. Så den måde, vi gør det på, det er, jeg skal lige se, jeg skal lige have ud på, så jeg kan se jer alle sammen. Ups. Hvis vi kan gøre det og række hånden op sådan fysisk her, så vil det være rigtig, rigtig godt. Fordi så kan vi hjælpe hinanden med at sige, at der er en, der har hånden op. Der er også nogen, der begynder at skrive ned i chatten. Jeg prøver at holde øje med det hele. Men lad os lige starte med hænderne der. Hvis du sidder med et spørgsmål lige nu, hvad manglede du så at få svar på? Ja, Mads. Nede til venstre, der kan du slå mikrofonen til. Det er sådan en rød bjælke hen over mute. Yes. Der var du? Yes. Jeg skal lige have gentaget det med økonomien. Du siger, på 3. og 4. år er certificeringen. Ja. Og det er cirka 15.000. Den betales vel ikke til NLP-instituttet, den betales vel til den, hvad kalder vi det? Supervisorerne og terapeuterne. Supervisorerne, ja. Og Okay. ekstravisorerne. Ja, præcis. Så det er en løbende afdrag efterhånden, som man benytter sig af ydelsen. Okay, super. Men der blev både sagt 13 og 15, men det er vel sådan et spænd afhængig af, hvad supervisorerne tager. Ja, lige præcis. De har, okay, super. Ja, og de 13, det er på coachen, og de 15, det er på psykoterapien. Godt. Nu tænker jeg egentlig en 4-årig psykoterapeutuddannelse, men sådan hvad kan man med coachen, og hvad kan man med psykoterapeuten? Psykoterapeuten ved jeg nok godt lidt, men jeg tror coach, hvad er det, den kan? Ja, altså når man arbejder med professionel coaching, så arbejder man her nu dynamisk fremadrettet mod et mål, sammen med sin klient. Mm-hmm. Psykoterapien, der arbejder man her nu fremadrettet mod et mål, men der er også mulighed for at intervenere bagudrettet, hvis man har traumer, ubearbejdet sorg, eller hvad det er, som vi har med i rygsækken. Coachen arbejder ikke der, så en del af en coach kunne faktisk godt være, at coachklienten, som er ekspert i sit eget liv, coachen, der stiller et rum til rådighed, kunne måske være et outcome, at jeg døjer med nogle ting, og jeg kan ikke rigtig sådan komme i mål, fordi der er et eller andet, der forhindrer mig. Så kan det være, at coach-klienten finder ud af, det kunne jeg måske godt overveje at gå i terapi med, egentlig. Men det er ikke coachen, der så går i gang. Det er, at coachen skal sige, okay, så hvornår vil du gøre det? Okay, tak. Og det er også forklaringen på, hvorfor en coachuddannelse, som ofte er kortere end en psykoterapeutuddannelse, for alt andet kræver det noget mere at kunne arbejde med noget bagudrettet. Der skal man ned og gøre. Tak skal du have. Det var så lidt. Er der andre hænder? Kan I høre mig? Ja, det er jo Magnus. Ja, det er mig med kameraet. Hvad hedder det? Jeg vil bare lige vide, om kunne det være en mulighed at få den der PowerPoint, du har lavet? Ja, vi plejer faktisk, fordi nu er den optaget, vi plejer faktisk lige at klippe den til og sende ud til jer, så du får den der. Yes, jamen det lyder super. Godt. Det var det hele. Det var så lidt.
Det var os to, der skrev sammen på sms'en i går. Ja, det var så. Ja, det var så. Ja, det var godt. Ja. Der står her, hvis man ikke... Hvad står der? Når nu er lige en anden en, der skrev. Så prøver jeg det igen. Hvis man ikke certificerer sig på 3. og 4 år, kan man så gøre det efterfølgende. Ja, altså det er sådan, at når man tager en psykoterapeutisk uddannelse, så er den normeret til 4 år som deltidsstudie, men man tager op til 6 år. Så det vi anbefaler, det er, at man ligesom samtidig med, at man bliver undervist, også har klienter. Fordi den måde, som vores erfaring er, det er, at undervisning får mere liv, når du har et levet liv som terapeut og kan spille bold med. Nogle studerende tager undervisningen på 3. og 4. år, og for mit eget vedkommende, da jeg var færdig med undervisning, så gik der et stykke tid, før jeg ligesom fik klienttimerne ind og supervisionen ind. Men det var stadigvæk inden for den tidsramme, som psykoterapeuten er lagt op imod. Så det er lidt meningen, at man kører parallelt med de her certificeringer. Håber, det giver mening. Det er jo en praktisk uddannelse, en psykoterapeutuddannelse. Så derfor vil vi gerne have så meget praktik med ind under teorien også. Ja. Dorte har en hånd op. Ja, det var sådan lidt i tråd med det, du lige sluttede af med. Altså det er en praktisk uddannelse. Så hvor meget læsning og forberedelse er der imellem modulerne eller op til modulerne? Ja, altså det vi anbefaler, igen, vi kan næsten høre ordet NLP Practitioner, NLP Master Practitioner. Der er noget med at praktisere. Så derfor er vi mere interesseret i, at du kommer og træner, end at du læser en masse. Vi har en undervisningsmateriale, der svarer til en 30 sider læst, men det er store bogstaver og øvelser, som vi også benytter os af i undervisningen. Så på 1. og 2. år er det begrænset, hvor meget læsestof der er krævet. Og når det er sagt, hvis du er en bogorm, og vi har et emne om et eller andet, så gå bare på biblioteket og lån alt det, der er om skam, eller alt det, der er om traumer. Men vi har tilpasset det til, at I stadigvæk er voksne mennesker med fuldtidsarbejde og børn og fritidsinteresser. Så derfor har vi gjort det sådan, så alle kan være med. Det er jo lige et opfølgende spørgsmål, så hvert modul afslutter vel med en eller anden form for eksamen eller opgave, eller hvad? Du nævnte noget med en synopsis, der var... Ja, det er rigtigt. Et undervisningsår, det består hos os af 5 til 6 moduler. Og efter sådan et undervisningsår, så laver vi i slutningen af 1. året det, der hedder repetition, integration og feedback. Og der får vi overblik over alt pensum, og så går vi faktisk ind og genbesøger nogle af de her ting, for at sikre os, at I har lært det. Eller i hvert fald fået en opmærksomhed på, her der er noget, der skal trænes lidt mere, fordi det er ikke helt lært endnu. Men ved træningen kommer du til at lære det. På slutningen af 2. året, så det var det billede, hvor Johnny der står og holder et oplæg. Der er det et selvvalgt emne, som man er stødt på i løbet af 2. året, som har optaget en særlig meget. Og på sådan et hold, så virker det også som repetition, fordi det er sjældent, at et helt hold bliver optaget af det samme emne. Vi kommer som regel hele pensum igennem, men får så en personlig, undervisning i for eksempel kriser, hvor en medstuderende fortæller om en personlig oplevelse med at have gennemgået et kriseforløb, men også hægter det op omkring teorien om krise. Eller det kan være sorg, eller det kan være udvikling, det kan være alle mulige emner, som man så fremlægger. Og så får en meget kærlig feedback, både for underviser og medstuderende, om hvordan det oplæg har sat tanker i gang og inspireret eller kaldt på noget, som bor i en selv. Nogle meget, meget fine fremlæggelser, og personlige ofte. På 3. år, der er der en lignende fremlæggelse, og så er der også en skriftlig opgave. På 4. året, der er der en skriftlig opgave, og der er en teoriopgave, og så er der en klinisk prøve til allersidst. Og den kliniske prøve, det er, at man i løbet af en time demonstrerer, at man kan have en psykoterapeutisk samtale.
Og hvad skal man sige, eksamenerne på 3. og 4. året, de er vurderet efter 12-trins skalaen, hvor at på 1. og 2. år, der er det bestået, ikke bestået. Så I kan høre, kravene til vurdering, de stiger jo tættere på, man bliver færdiguddannet, men det er også for at sikre, at vi har været hele vejen rundt, så vi kan blive stolte af de kollegaer, vi uddanner. Ja. Havde du mere, Dorte? Nej tak, det var så fint. Okay. Jan, du har en hånd. Ja, det er jo i forhold til det, du sagde med, at der ikke vil være så meget læsning til første og andet år. Men at man godt selv må gå ned og låne noget og læse op på noget, hvis det var. Får vi nogle anbefalinger omkring hvilket materiale? For der findes jo, ja. Præcis. Vi har en litteraturliste, som vi ligesom siger, det er det, som dækker det her materiale her til dig, som finder det interessant at læse de her ting. Okay. Ja, Yes. bestemt. Men altså, jeg vil også sige, at det er et levet liv her på instituttet, så nogle gange er der også studerende, der siger, ej, jeg har lige læst den her bog om skam eksempelvis. Den er mega god, og sådan, ikke? Jamen, så er det lige så tit, at underviserne tager den i hånden og siger, ja, ved du hvad, vi skifter en af de andre ud og sætter ind i stedet for, fordi den er faktisk rigtig, rigtig velbeskrevet. Og nogle gange så holder vi de gamle bøger, fordi de er nogle gange de bedste i forhold til dem, der lige er udgivet. Så det holder vi os opdateret med. Ja, Mads? Hvor meget stiger læsemængden så på 3. og 4. år? Altså, der må vel sgu mere til i forhold til en certificering og en klinisk prøve. Ja, altså på 3. og 4. året, altså på 1. og 2. år, der træner man internt i huset med hinanden. Der skiftes man til at være klient, terapeut og observatør, så man får læring hele vejen rundt. På 3. og 4. året, der er det eksterne klienter, altså klienter udefra, som man øver sig sammen med under supervision. Mm-hmm. Det er den supervision, der er, at man så i løbet af 3. og 4. året går til supervisor, går til supervision og siger eksempelvis, jeg har den her klient i øjeblikket, og jeg oplever det, og det finder jeg vanskeligt. Og, Okay. og så får man den her faglige støtte og validering om, at det du gør, altså bliv endelig ved med det, sådan så man falder mere og mere i hak med den profession, der hedder psykoterapeut. Ja, så der hører jeg, at træningen selvfølgelig bliver mere udvidet, mere anderledes. Men jeg tænker på reelle bøger, reel tekstmængde. Ja. Om fokuseres der stadig, det fokuseres stadigvæk på træningen. Ja, og så får du får også et undervisningskompendium, som på 1. året svarer til en 55 sider, men på 3. året, så er den altså noget tykkere, fordi der er nogle flere artikler, som omhandler de her emner, som vi... Så det er sådan en... Ja. Ja. Det. Og det jeg vi... ved ikke, hvad det hedder. Men... ja, altså det, men det gode ved, at vi sætter mere og mere fokus på teorien, jo længere vi kommer, det er, at vi har noget at binde teorien op på. Vi har nemlig alt vores praktik, vores levede oplevelser, som teorien kan spille bold i. Så det ikke er teori for teoriens skyld, men noget, der rent faktisk er relevant til det, man har oplevet. Yes, super. Tak. Velbekomme. Ja, flere hænder. Nå, så er der en, der skriver her. Hej Anne-Grethe, tak for en god præsentation. Er der flere undervisningsdage eller andre mødepligtedage end dem, som I oplyser på jeres hjemmeside? Jamen, der er de her træninger, og i Aarhus bliver der organiseret træning, og i København bliver der organiseret træning. Så det foregår på instituttet på 1. året, og på 2. året må man også gerne træne i selvstyrende grupper. I København, der vil der nogle gange være nogle lokale grupper, som hører til nede i Sydsjælland eller oppe i Nordsjælland. Men på 1. år, der foregår al træning i huset her, og det samme gør sig gældende i Aarhus. Og det er en måde, at vi sådan ligesom holder jer godt i hånden, for at sikre, at I ligesom er på banen, så at sige, at I kender principperne i de her forskellige roller, man har, når man er i gang med at lære de her ting. Og det, der typisk sker på overbygningen, det er, at man arbejder sammen i par omkring klienter, og det vil sige, der har vi været 2, der i en periode arbejder sammen,
hvor man skiftes til at være observatør og terapeut med de eksterne klienter, man har. Og så går der en periode, så skifter man over i et andet makkerpar, så man får så varieret feedback som overhovedet muligt. Og den måde, vi har organiseret i København, det er, at de træningsdage, der er, det er nogle gange, så er det på søndag, nogle gange er det om aftenen, og nogle gange er det i hverdage. Og det er for at matche det behov, der er blandt vores studerende, at nogen de vil bedst i dagtimerne, og nogen vil bedst om aftenen, og nogen kan bedst om søndagen. Og så melder man sig på i takt med, at der, hvor det passer ind. Og jeg tror, man gør nøjagtigt det samme i Aarhus. Der er et spørgsmål mere. Jeg har hørt, at man på 3. år selv skal starte med at samtale hos en godkendt psykoterapeut. Er det rigtigt? Og vil du uddybe det i så fald? Ja, det kan du tro. Den certificering, vi snakkede om, som Mads spurgte ind til. En del af det er også, at man selv går i terapi hos færdiguddannede psykoterapeuter. På 1. og 2. år, der er det ikke et krav, man kan, men der kan man træne internt med hinanden. På 3. og 4. år, der skal det være hos færdiguddannede psykoterapeuter. En af de slides, jeg havde, der er der en gruppe, som sidder sådan i en rundkreds nederst i billedet, kan I måske huske. Det er NLP-psykoterapeuter, man kan gå hos, som også går i supervision, sådan så man er sikker på, at det er den form for terapi, man er i gang med selv at lære, man oplever. Og fordi at det kun er more fra hjertet, så er det også til en overkommelig pris, så man ikke skal ud og betale 1.200 for en psykolog, men rent faktisk få det til en rigtig, rigtig god pris herinde, så alle kan være med til den del af det også. Og det er også en måde at holde certificeringsudgifterne nede til jer. Ja. Jeg ved ikke, om det var svar nok, Emilie, ellers så må du lige sige til. Ja, Jan, du har en hånd. Jamen, så vil jeg godt lige supplere i forhold til det, eller med et supplerende spørgsmål, hvor mange terapeut-timer skal man så tage hen over den tid der? Man skal tage 35 lektioner af 45 minutter på 3. året, og 35 lektioner af 45 på 4. året. Okay. Ja, og den der omregning i timer, jeg kan se, at du har allerede begyndt med, hvor mange timer drejer det sig om, men 70 i alt, og er 45 minutter. Ja. Så vi er ude i en 50 timer. Men det er fordelt over 2 år, så der er god tid til at få det. Og det er også en måde, hvor man kan få bearbejdet de ting, som man alt andet lige har med sig i rygsækken, når det er, man er menneske, kan man sige. Yes. Og så er der krav til, at man så har 2 gange 40 lektioner med eksterne klienter. Og det er også en måde, hvor vi sikrer os, at I er kompetente til at arbejde med eksterne klienter, altså klienter udefra, som ikke kender noget til hverken NLP eller psykoterapi i virkeligheden, men som kommer udefra og fra gaden. Det skal jeg lige have igen. Er det 40 lektioner, man skal have på studiet? Og på 3. år, hvor man under supervision? Præcis. Ja, så det er nogen, hvor man siger, hvor det er os, der agerer terapeuten, og så... Ja. Og så er der en medstuderende til stede, for at sikre, hvad skal man sige, at man får feedbacken lige efter klienten er gået, og det er også der, hvor man ligesom sørger for at lære en masse af, også at se, hvordan andre medstuderende bruger den her terapi, sådan så man har fokus på læring og fokus på læring, men i et trygt læringsrum. Så står der her, oprettes coachuddannelse med separat øst-vest-gruppe, eller er det blandet, og etableres der studiegrupper? Det er sådan, at coachuddannelsen den foregår med 2 weekender med fremmøde i København, og så er det online i 8 sessioner. Så på den måde bliver det blandet, øst-vest, eller hele verden, hvis der kommer nogen også fra hele verden. Og det giver også mening i forhold til coaching, at det er som ofte noget, der foregår online,
og man har hele verden som sit råderum. Jeg synes, det kan være svært at vælge retning. Hvad kan NLP i forhold til metakognitiv teori og metode? Kan du uddybe det? Ja. Her i sidste uge, der havde vi om andre psykoterapeutiske retninger. Det er en del af uddannelsen på 4. året. Og det, der er med NLP, det er, at det er syntesen af de andre psykoterapeutiske retninger. Det vil sige, noget af det, der er at finde i den metakognitive teori, er også at finde i NLP-værktøjskassen. Men det er ikke kun metakognitiv og teori og metode, der ligger der. Der er også andre, bredere metoder at arbejde ud for. Så det, du skal afgøre med dig selv, Julie, det er, ønsker du en snæver terapiform, der hedder metakognitiv, så gå med det. Ønsker du en bredere værktøjskasse, som kan arbejde med andre ting også, så gå med den bredere. Der var på et tidspunkt, jeg talte, det var faktisk med en af mine medstuderende, som NLP-psykoterapeuter, som kom ud og arbejdede med kognitiv adfærdsterapi. Og det hun fortalte mig senere, det er, det kan jeg da stilt finde ud af. Men jeg oplever også, at nogle af de klienter, vi har, de har ikke brug for kognitiv adfærdsterapi, de har brug for en eksistentiel samtale. Så det her med at både kunne gøre det ene og gøre det andet. Kognitiv adfærdsterapi arbejder ikke med traumer, men det kan man gøre inden med NLP-psykoterapi. Fordi den sproglige guidning til at få en indadvendt tilstand kan netop åbne op for, at vi kan arbejde med traumer frem for kun det rationelle. Fordi det, der er sket tidligere i vores liv, vil være noget, som har plantet sig i vores sansesystem og vores følesystem. Og der er det altså ikke nok at lade være at tænke på det længere. Der skal vi rent faktisk ned og arbejde med det på en anden måde, end man vil gøre inden for den metakognitive teori. Vi har også i vores metode NLP også noget omkring tegneterapi, eller det her med at eksternalisere. Og man kan sige, at arbejde med metaforer osv. Altså det, der kendetegner NLP, det er den der værktøjskasse, vi bliver ved med at vende tilbage til, som folk i virkeligheden efterspørger. Den er virkelig veludrustet til, at man kan arbejde med en bred målgruppe, og ikke kun nogle bestemte snævre målgrupper og tematikker. Jeg ved ikke, om det gav mening for dig, Julie, det jeg sagde til dig der. Jo tak, det gav super fin mening. Tak. Godt. Dyt. Og jeg vil medgive dig, det der med at vælge, det kan jeg godt forstå. Der er mange valg derude. Men igen, NLP, den spænder bredt. Den kommer best practice, og det er det, vi ligesom står for her. Tak for dit svar, det var helt fint. Tak for svar, det var super, bliver der lige sagt. Ja, hænder. Dorte? Adgangskravene. Og der står, at der er kvote 1, 2 og 3. Hvad ligger der i det? Jeg har ikke været inde og kigge på dem, men... Ja, det der ligger i det, det er, at der er 3 måder at søge ind på vores uddannelse. Der er kvote 1, hvis man har en social- og sundhedsfaglig baggrund. Kvote 2, hvis man har en akademisk baggrund. Kvote 3, hvis man har en anden ekvivalerende baggrund. Så uanset hvilken baggrund du har, så hvis du interesserer dig i det her, så tager du kontakt enten til mig, der er uddannelsesleder i København, eller Bente Skov, der er uddannelsesleder i Aarhus, og så finder I ud af, hvilken kvote du tilhører. For der er nogen, der kan være i tvivl, om det er det ene eller det andet, og nogle af vores studerende er begge dele, eller alle 3. Så det er sådan en personlig optagelsessamtale, man gør med. Ja, det er fordi, nu har jeg faktisk lige været inde og tilmeldt mig, og så der kommer den jo bare med fakturaoplysninger, så... Ja, det er rigtigt. Så sender I en mail eller hvad om optagelses... Vi snakker med jer alle sammen, enten før, under eller efter det her præsentation her, sådan så vi har en idé om, hvilken kvote I søger ind på, og hvad det så er. Vi skal være sikre på, at I også ved, hvad det er for en uddannelse, hvad det kræver,
Så den her personlige samtale er vigtigt. Ja. Tak. Mm. Ja. Mads? Du kan se, der er en, der spørger, om man skal betale med faktura eller betale inde på hjemmesiden. Altså skal man vente på, at man får en faktura. Men hvordan også med den her afdragsordning? Ja, hvis man ønsker en afdragsordning, så altså man tilmelder sig elektronisk på det hold, man gerne vil på. Mm-hmm. Så skriver man i beskedfeltet, hvorvidt man ønsker at dele det op i flere rater. Så man kan sige, at det er dig, der ligesom siger, at jeg vil gerne dele det op, og så kan du også komme med en anmodning, om det skal være i 2 rater, eller hvad der ligesom ligger i det. Mm-hmm. Ja. Okay. Og så sker der typisk, i hvert fald i København, vi sender en faktura, men så står der simpelthen, hvordan afdragene er, sådan så det er dig, som holder styr på at betale rettidigt. Ja. Bruger minimal tid på at rykke nogen. Det gider vi ikke rigtig at bruge vores kræfter på. Ja. Ja. ACKK har en hånd. Nej. Jo, det var der. Jeg er bare lidt nysgerrig i forhold til kvoterne der, som du omtaler, og i forhold til, bruger I dem selektivt til noget? De her forskellige kvoter, og så nummer 2 spørgsmål i den række, det er, hvor stort frafald oplever I i løbet af, nu ved jeg godt, man melder sig til år for år, men i hvilken rate fortsætter folk? Jamen altså, hovedparten fortsætter på første og andet år. Det ved jeg, i Aarhus, nu er du med, Bente. I København, der fortsætter hovedparten på andet året. Og så sker der en naturlig, nogen vil sige, jeg har simpelthen det, jeg skal bruge. Nu har jeg nok til det, jeg laver og bruger til. Men i de 12 år, hvor jeg har været leder her i København, der har vi gennemført et 3. og 4. årshold hvert år. Så der er tilstrækkeligt til, at man kan færdiggøre både 3. og 4. året. Ja. Og dem, der tilmelder sig, de gennemfører også, medmindre de har en god grund til ikke at gøre. Og det er ikke fordi, de ikke har haft mulighed for at være her og godt kan lide det. Det er typisk fordi, der kan komme nogle personlige ting, der gør, at man er blevet gravid, eller man skal skilles, eller man har fået nyt arbejde. Altså så er det typisk nogle årsager til, at folk de stopper eller holder en pause. Men hvis jeg har læst rigtigt, så har I også en opfølgende samtale efter enten hvert semester eller hvert år, ikke også i forhold til, egner man sig rent faktisk til det her? Præcis. Og det vil sige, at hvert uddannelsesår afsluttes også med en personlig 1-til-1 samtale, hvor der er fokus på dig, din faglige og personlige udvikling, og evner til at kunne fortsætte. Og man kan sige, at hovedparten af dem, vi optager på vores uddannelse, de er egnet til at fortsætte hele vejen til uddannelsen. En gang imellem, og det er meget sjældent, der er det, at vi må sætte nogen på pause, eller have en snak om, at for at kunne fortsætte, der er der nogle ting, der simpelthen skal arbejdes med. Egentlig. Men det er jo også det, der gør, at folk er kompetente til ligesom at være her, og også til at fortsætte. Ja, Lene? Ja, hej, det er man så sikret, hvis man har taget det første år. Hvor lang tid hen i det første år skal man ligesom gøre sig klar til at vide, om man ligesom går videre, hvis man kan sige det sådan, hvis man skal have en arbejdsgiver med også i den sammenhæng. Vi plejer at sige som udgangspunkt, så når du er optaget på uddannelsen, så forvent, at du er kompetent til at kan fortsætte på andet år. Og det er fordi, at normalen er, at folk er kompetente til at kan fortsætte. Det hører til sjældenhederne, at vi må stoppe nogen, fordi de er inkompetente til det. Men hvornår skal man ligesom, er man sikret en plads, kan man sige det? Det kan man sige. Man er sikret en plads. På andet år, ja. Ja, man. Også på 3. og på 4. år. Okay, man skal ikke et eller andet om, nej, der er plads. Ja. Den samtale, der er i slutningen af 1. år, den handler egentlig om, hvad er det, der kunne være nyttigt for dig at sætte fokus på, hvad din personlige og faglige udvikling angår. Så det er også et samspil og en selvevaluering, der ligger til grund for den her. Det er ikke os, der bare siger, du er ikke væk. Det er et samspil med jer, så I også har en idé om, at ja, jeg er kompetent, jeg skal øve mig i det her. Det er en af mine udviklingspunkter her, så det har jeg fokus på.
Tak. Bare så lidt. Nu er klokken faktisk blevet 18, og det var her, hvor vi havde en aftale, at vi skulle slutte. Og dialogen kan sagtens fortsætte, men den måde, den fortsætter, hvis det er, at du stadigvæk mangler at få svar på nogle af dine spørgsmål, så er det Bente Skov i Aarhus, der tager sig af jer, der hører til i Aarhus, og mig, Anne-Grethe Williams, der hører til her i København. I fortsætter dialogen med. Og jeg lovede jo Magnus og jer andre også, at vi vil tage den her præsentation og klippe den til og sende den ud til jer, så I også lige kan spole lidt frem og tilbage i den og se de ting, der står. Skal vi aftale det? Sidste spørgsmål. Ej, den skal vi da lige have, Jeanne. Hvor er du henne? Kom med det. Ja. Nederst til venstre, så unmute dig. Du skal unmute dig selv på den der mute-knap. Yes. Der var du. I forhold til dem, der går videre på 4. år, hvordan oplever I beskæftigelsesmulighederne er, hvis folk de vil fortsætte som erhverv, arbejde med det? Ja, der blev lavet en undersøgelse i Psykoterapeutforeningen for nogle år siden, og der viste det sig, at en tredjedel nedsætter sig som selvstændig psykoterapeut, en tredjedel havde det som et deltidserhverv, og en tredjedel brugte kompetencerne i det erhverv, de har. Super. Det var det, den viste, den undersøgelse der. Og det har været nemt nok for folk at få beskæftigelse Altså med NLP-uddannelserne. Jamen altså, nemt og nemt. Altså, det kommer selvfølgelig an på kompetencer og alt det der, det er klart, Men Psykoterapeutforeningen arbejder virkelig målrettet lige nu til netop at sørge for, at psykoterapeuterne får meget mere at se til. Ja. Fordi der sidder psykologerne lidt hårdt på tingene derude, men der er brug for psykoterapeuter, der kan tage fra. Ja. Det sker rigtig meget på den front. Jeg tænker også, at samfundet får mere og mere behov for det. Absolut. Helt enig. Helt enig. Tak. Godt. Er det korrekt, at uddannelsen på sigt bliver sidestillet med psykologuddannelsen, sådan at man kan få klienter, der er henvist for lægen? Det er det sidste spørgsmål for at overholde tiden. Det er hele det arbejde, vi aktivt på Dansk NLP-institut indgår i her på Dansk NLP-institut i Psykoterapeutforeningen. Det er med henblik på autorisation af psykoterapeuter. Det er en proces, men den proces, den deltager vi aktivt i, at det er med henblik på at kunne få ydenummer som psykologerne. Og en psykologuddannelse, det er jo en akademisk uddannelse på masterniveau, og det vil sige, at psykoterapeutuddannelserne arbejder på netop også at blive niveauplaceret på masterniveau. Og ja, det er på niveau 7, ligesom psykologerne. Så vil jeg sige tusind tak, fordi I var med og brugte en times tid af jeres liv i dag og være med her. Og som sagt, lad os holde kontakten også til de spørgsmål, du ikke fik svar på i dag, sådan så du også får svar på dem. Så tusind tak for i dag. Og tak for jeres gode spørgsmål.